Bilen nåede til kællingen. Hun vil ikke sige, hun ikke så det. Jeg så den ikke. Der er parkeringssensor. Ah, fuck. Got you, bitch. Okay, okay, kilometer per literen. 9,3. Yeah. Kæft, man. Jeg sagde ikke, den var økonomisk. Nej, det er rigtigt. Jeg kiggede på sådan en Pro Seat. Den helt nye, de har lavet. En GT-model. Ja. Den kørte alligevel 16. Med 210 heste, ikke? Ja, ja, men det er du kan også... Kasper, kan du stille en BMW, vi kører rundt i Martins? Det kan han godt. Det er sådan en... Ja. Ja, det er sådan en stor dieselmotor, der sidder i. Den har sådan noget 420-480 heste eller sådan noget. Det der er også opgivet til... 15 eller 16, tror jeg, på literen. Det er da meget godt klar. Ja, ja. Prøv at spørge Kasper, om den kører det. Banke, banke på. Åh, oh, nej. Er det bankefyr? Ja. Ah, færdig taget. Og min hammer med. Åh, oh, ja. Åh, oh, kan vi ikke lade Eko? Eko. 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 Jeg vil gerne spille med Eko. Clash. Jeg vil gerne spille med Clash. Det okay. Du kan spille med Eko og Clash. Nej, Eko. But... I'll spille for VD defense først. Det var det. Det var det, jeg tænkte. Ej, hun er broken at spille. Hold da. Er du okay, Kasper? Bare fordi Mærke er så fucking sort. Yeah. Ligesom din røv er. Åh, oh, tak, Kasper. Det var ikke et kompliment. Det er ikke et kompliment, når det er hos en mand. Nej. Kører vi med... Skal vi køre en mirror eller noget? Jeg tror faktisk... Ja, kører du en mirror. Den dig eller Philip, der har den største røv, Kasper. Jeg ved selvfølgelig ikke meget om byen nu. Nej, den er sgu skrumpet. Ronny kan ikke forestille mig. Jo. Du kan ikke forestille mig, altså, min røv, eller hvad siger du? Ja, du har en kæmpe røv. Men Mathias, fantaserer du tit om vores andres røve, eller er det bare sådan... Det er bare, nu er det bare ikke, du bliver på banen, skal man ikke tænke på... Nej, det var ikke noget med, vi bragte det på banen. Du skal ikke begynde at... Lad være med det der. Skyld mig for det, Mathias. Ordet røv blev nævnt, og så begynder du at nævne samlige gruppen. Ja, så er der sammen, ikke? Ja. Og så skal der sammenlignes, og hvem har givet om, hvem har den største? Hvorfor siger det som, det er noget dårligt? Og ved du hvad, det er simpelthen så ulækkert, at du prøver at sætte sådan et kropsideal op, som er helt umuligt og... Ej, Kasper, hold din kæft. Nu sover jeg ikke i nat. Så, nu sover jeg ikke i nat. Nu har jeg det dårligt med mig selv. Tak for det, Mathias. Ja, tak for jeg igen. Jeg begynder at skære i mig selv i aften. Ja, igen, tak. Okay, yes. Tak for endnu mere lort, du igen ikke kommer til at sige undskyld for. Sikkert. Ja, så siger jeg ikke undskyld nu i hvert fald. Når man er over 40, så begynder kiloene bare at lægge sig lige der. Det er ikke sjovt. Man kan ikke gøre noget. Jeg ser nu også for Ronny. Se, hvad du har gjort ved Ronny. Nej, ikke ham den gamle. Ja, der er fandme ikke noget sjovt over, at gamle mænd, der græder, altså. Nej, der er fandme ikke. Kæft for, det er tavlet, Mathias. Hvor jeg er skuffet lige nu. Ja, jeg er også ved at være godt træt af dig. Jeg kan godt lide jer, drenge. Det skulle ikke. Okay. Jamen, nogle gange ville jeg bare ønske, at du sådan ville tage ansvar for, hvad det er, du siger, og sådan faktisk komme med en reel undskyldning. Men nej, åbenbart ikke. Men nu spiller vi, Mathias. Så må vi jo tage det der senere. De kommer ud for dør i dag. Jeg sidder og kigger dirt, der kan jeg se nogen. De er på Macan. Ja, den der lød ind nu, dirt. Sofia, tror jeg. Nej, det er... Hvad hedder hun? Jeg venter lige, om jeg har en fermat. Det er ikke så deny springning. Der er en herude i hvert fald. Vi har en top skylight. Det er kun så kamera. Vi har en i open office. De droner er main stairs. Om muligt kommer nogen på stairs. Der er to ude i... Der sidder af en... serverområde nu. Ja. Dukkerbier her i banner. Det er over mod stairs. Du kan blive løbet op. You have been exposed. Breacher.
Fuck, de fik den ene. Hvorfor? Det er bare når der er ude i server noget. Den er død ude i server. Det er bare når der er stadigvæk. Ja. Nu sidder jeg og kigger igennem breachet. Jamen det er fint, det er fint, det er fint. Ja, sgu bare. Barnet død, bomben op hos mig. De er bare ikke død. Nej, undskyld, jeg er ikke død. Så lad os bare, lad os rotere op til bomben. De droner. Oh my god, de står bare ude i server og kigger op på mig, Jesus Christ. Der sidder en server i en blue. Bomben er top skyline. Det er bare, når jeg kravler igennem breach nu. Nu om by. Nu. Der dropper en mere. Nej, jeg glemmer at tage. Begge to ud på penge. De scanner push, drenge. Kommer tre, alle tre kommer. Det var defusen. Super. Nice. Og så man lige det der fine puslanker der. Prøv at se, Jambi, det er det, jeg sagde, du ligger nummer 1, mand. Ja! Okay. Jeg hjælper. Ja. Du er bare en del af det, du er bare en del af det, du kan godt. Ja. Kan vi få en, noget mere til at lukke af med? Noget mere? Jamen, det kan jo kun tage den ene væg dernede. Det var... Kasper kan tage væggen alene. Jeg skulle til at sige, nu har vi for meget. Nej, det har jeg. Nu passer det. Du passer? Ja, det er altså kun den ene væg, der behøver at lukke. Ja, jeg synes, den ud til mellemgangen ud, den er også lidt træls. Finder du ved trappen eller noget, tænker du mindst deres? Ja. Ja, selvfølgelig også, hvis de tager ud for lobbyet, den er også mindre sjov. Nu kan vi dække det hele af. Okay, hvordan kan vi nå fra? Jeg er stadig ved ikke, hvor vi har dem. Helt syd eller helt vest? Ja, de er nej. Jeg har glemt den vest. Shit. Jeg har glemt min task. Task. R4 has located a bomb. Get ready to engage. Det er noget skidt. Nu skal jeg til at løbe nu. Ja. Secured window. Reload. You will I deploy. Ingen lobby endnu. Det var bare, vi skal have med ud af room. Top skylight. Ja, det lyder som om, der er nogen skylight. Man står op på taget. Der må også holde mig lobby. Reload! IQ. Vi har nogen hænger på vinduerne ude på lobby. Der er en, der er spørgsmål. Top skylight nu. Vi har en nede i walls, som løber main stairs. Jeg er nu ude på... Ja, vi har en derude også. Lobby vinduerne. Ja. Jeg har en tæt på dig, Amby. Lige på den anden side. Hun løber mod dig, Ronny. Valvasen, hun løber mod 3 mod Amby. Så jeg stadig lobby. Nu har den anden der.
Der er ikke engang på vinduerne stadig ikke fyldt. Vi har bunden af elevator stadig. Bunden af elevator. Main lobby dør. Jeg kan ikke se ham på vinduet. Nej, han er smuttet. Han er hernede den ene. Han er nede i mit kamera, Philip. Og så den sidste var main elevator før. Lige under der, Philip. Direkt under der, faktisk. Sindssygt. Hvor fanden sidder man der? Jeg tror nok, han er rotet ned og rundt om. Rundt om? Han går da ikke... Nej, okay. Jeg har ikke smadret hats, jo. Ja, det får vi nok. Så lad være med at sidde og spille klog gammel mand. Jamen, jeg ved det godt. Min fejl. Jeg kan godt lide, når man sidder og kigger på lidt for dyre biler på bilbasen nogle gange, så når den siger anbefalede biler, en Audi R8. Bare sådan, aaaah, vinde. Rolig. Jeg tror ikke, du kender min private økonomi til at så anbefale mig det her godt nok. Var mig eller Jager var egentlig bedst? Jager her. Jeg tænker måske have lidt Philip, på de vinduer der. Mm. Om så du vil have råd til at købe den, eller lease den, eller whatever, så ville din økonomi ikke kunne bære alle de fartbøder, du ville få. Ej, det er jo derfor, man er investeret i en safe, Kasper, ikke? Du skulle se, hvad jeg bare gjorde i går på vej hjem fra, fra København. Det var også bare brædder bare derudad, og så begyndte den at bip, så satte jeg farten ned, og rigtig mange passerede mig bare. Og så var de folk tænker, hvad fanden laver han? Så er han nok selv lidt længere, når han stod om fotovognen. Det er en solid investering, kan jeg fortælle dig. Ja. Satan har reddet mig for mange ting. Altså, jeg fik ikke noget gavn af den, men det er jo fordi den er på bordet, bestemt. Der er sgu da ikke nogen på bordet på lønnen først. Nej, præcis. Det er derfor, den var spild af penge for mig. Så måtte jeg også være tilbage i det, jeg nu havde stjålet fra mit arbejde. Nej. Er der nogen af jer, der vil have resten af mine pomfritter? Ja. Okay. Skal jeg komme til Herlev med? Det er åbnet. Åbner bag dig, Amby. IQ på mig. Shell out! Skal væk, jeg væk. Jeg kan ikke se mig. Der var sgu en hatch. Så er Spanks over fra, hvad det der rum hedder på computeren, på sydsiden. Kommer frem mod dig, Kasper. Kommer I mere? Åh, Kasper, du sidder lige... Okay, jeg er lige ved dig. Kommer skar i dag. Aspect main turret. Prøv at hjælpe dig, Kasper. Også en på sydsiden. Jeg kigger syd lige nu. Ja, men der er både skylight og så over i det lille office der. Der er en i office hallway, office stairs. Du kommer ind på main stairs, lige under dig, Philip. Philip, lige under dig. Der er en ude ved skylight nu. Ja, der er en skylight, så er der også en east, syd, så er det en lige nedenunder. En under og en skylight. Det er måske skylight, jeg har hørt. Det var Ash nedenunder. Sidste over der. Syd. Kommer nok på hoveddøren her lige om lidt. Hun kommer helt ude på office. Sådan. Jeg stod lige et sted, hvor jeg ikke kunne komme væk. Så er du lige fanget? Ja, det gjorde jeg. Nå, ja, nu får vi helt op, nu skal vi angribe. Nu går det ikke. Nu skal jeg lave andet end bare lave call-outs. Nå, de er jo nedenunder, ikke?
formentlig. Bol, tag Jing. Det ved du godt ikke kommer til at ske, jo, hvis det er skudt Philip i baghovedet. Det var et trick, spørgsmål. Jeg er stolt af dig, min ven. Du kan jo tage chancen og se, hvad der sker. Der går et blink. Sekund. Et sekund, og så er jeg død. Will it måske... happen? Will it happen? Der er ikke nogen, der siger, at det vil ske. Men det kan måske ske. Det kunne være tæt på, at måske du sætter af mere for meget nu. Det er ambitter for... Nej, det er Kasper, det er hans dessert. Det er klart. Det er ambitter for kogelevering, mand. Ja, for helvede. Ej, de ringer ikke på. De kaster det bare ind i vinduet. De sender droner om. Det var så sygt. Min kammerat, han skulle i corona. Hvad hedder det? Karantæne. Så han bestilte... hash for sådan noget 3.000 kroner. Han stiler Lade. No shit. Lade i en fucking Rema 1000 pose nede foran hans dør. Midt på en gågade. Det er bad. Altså, er hun rimelig bange for det, at det ikke får det der corona der? Ja, det er op til. Det er sgu da ikke smittet. Ej, ej, ej. Hvad så, Ambi? Har du sat en derude? Ja. Seriøst, det her det er fandme sindssygt. Mie, hun har lige bestilt en bog her klokken... Hvad var det? 12-13 stykker i formiddags. Ja. Spawn peak for lobby af. Den er lige blevet leveret nu. For lobby? Ja, main door. Okay. Var der nogen Ambi? Nej. Nå, jeg løber ovenpå. Det vil jeg Peter, også. Går vi ind i lobbyen eller hvad? Har du den eneste derovre? Nej, jeg er den eneste derovre lige nu. Hvorfor vil I... Okay, der var en hernede. Er vi enige om, de er nede nu? Ja, ja. Ja, de er nede. Det er en lille janitor-skab der. Er der en der nu? Ja, der er en der løber ind i hvert fald. Nej, jeg begynder at push. Det er bare dig. Ja, okay. Kitchen er clear. Godt. Jeg åbner hatchet hernede. Ja, han er roteret ud. Okay, jeg kommer ned og sætter for det. Ja, der er et hul inde i janitor, drenge, så de kan rotere rundt herom. Jeg håber, der er bag dig, Philip. Ja. Jeg åbner op hatchet. Ja, sidder derinde. Ja, okay. Vigil. Nej, Philip. Og den anden vej rundt om. Så der i bordet her, Philip. Hvor fuck lå han af, mand? Hvis I alle sammen kommer ned omkring server room, så er jeg klar til at få gå ind og tage plante. Vi har bare lige en, vi skal lige have taget os af, så vi bliver skudt i ryggen, så. Ja. Hvor fuck lå han af, mand? Hvor er noget fader, Philip? Jeg har en hernede ved mig nu. Okay, skal jeg komme ned over? Åh, oh, fuck, ja, jeg ned, gå ned, hjem, gå ned, hjem. Ja. Oh, jeg begynder også at bevæge mig. Hvis det er Vigil, I leder efter, så er han nede på A nu. Okay, ja, det er ham. Og vi har to stående herhen på den væg. Vigil ligger ned her. Vi har en på B side lige nu. Der er selvfølgelig en drone på main stage, så du skal holde øje med den lampe, hvis vi ikke bliver flanket bagfra. Der er en mere, Philip, der er en mere. Skal jeg gå ind foran dig? Ej, det er fint, ja. Den går jo. Der er lige præcis kassen. Kom bare main stage, kom bare main stage. To B siden. Lige bag to B siden. Yep. Løb op main, løb frem på jer. Philip. Kasper. Han er i smoken til venstre. Jeg holder flanken. Ah, ovenpå, ovenpå. Løb frem, Kasper, mod jer. Kommer her på bombe. Ja. Ja, alle tre kigger på mig nu. Alle tre kigger på mig. Nu, kom nu, kom nu, kom nu. Begge to er der. Skal lade. Jeg er fucked, jeg er fucked. Ja. Down to one friendly. Slå ham den ene. Nej. Ja, det er noget med, ja, lige præcis. Det er, man kunne få ham på tid, måske. Nej, han har den anden over det. Ja. Ja, pis. The diffuser has been disabled. Mission is a failure. Jeg lå slet ikke at se dig, Ronny. Hvor fanden var du henne? Jeg stod på hatchene og dækkede skøbene op fra. Nå, okay. Smart.
De kunne ikke rotere mellem de to rum, men han kom op og nakkede mig til sidst. Ja, han løb op main, og så bag. Ja, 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 det er ja. Men hvad fanden, Mathias? Altså, archives. Det, ja, den er rundt, var jeg i hvert fald. Den er rundt, der er i hvert fald. Nej, det er sådan typisk, jeg ser den ene løbe op af main, og så løber den anden frem, og så skyder mig. Jeg skal have en med op ovenpå til at fuse ned. Jeg skal nok gå med dig. Jeg plejer alligevel at løbe ovenpå. Men hvad skal du så have, Ronny? Hvis du skal have noget, der kører meget, meget lidt på literen, hvad skal du så have? Jamen, jeg har kigget på en BMW 320, og så har jeg kigget på en, hvad hedder det, Mercedes 220A. Ja, det er også... Måske lidt på nogle af CLS-modellerne, men de er bare sådan... Ellers så tag en BMW 550D. Den er flot. Den her, jeg ved, har jeg haft for en dag. Finder lige et pragteksemplar til dig her. Nå, jeg sidder i camper. Nej, jeg bare ikke sidde i lobby lige nu. Så spawn peaker oppe mod syd. Ja. To valgkamera ude i lobby. Flere der peaker opfra mod syd. A bomb must be located and defused. Yes. Trade, godt nok. Ja, godt nok. Fint, godt. Du fucking skrald, Philip. Men jeg er stadig bedre end dig, kan jeg se. Nej, der skal fandme heller ikke særlig meget til. Nej. Jeg kommer ind med dig, Kasper. Ingen gang til, Mathias. Ja, sådan. Yes. Yes, det er sygt. Jeg sidder deroppe på lort, der sker bare ikke en skid. Nå, der er nogen, der skal op med Ronny. Okay, vi har en nede i din lille kontorområde herovre. Amby? Ja. Kan du prøve at vinkle en håndgranat med, sådan den rammer sådan mod højre hernede? Jeg kan prøve. Hold nu med mig selv. Kan du køre en gang til? Ja, det virkede. Ødelagt. Kan du køre en gang til? Ja. Kør. Okay, jeg skal ikke gøre nogen af dem. Bare fyr. Prøv okay. Vi er nødt til bare at fyre. Ja, lige præcis. Bare giv den gas. Der. Ja, Ronny, bliv ved. Bedre, Ronny. Har du stige? Kan jeg rotere på mig? Nej. Men Ben, han står nede i lobbyen. Han har tjek 20 HP. Han står inde bag disken, Ronny. Ja, han løber ind igen. Side. Nå, jeg har... Joe, bare gå og tage diffuseren, Ronny. Jeg har taget begge valgkamerene. Nej, jeg bliver spottet af et eller andet der. Det er det almindelige kamera. Nej, hvad fanden, mand. Der var sgu da en mere dernede. Du skulle da ikke dække lobby. Jeg er død, Ronny. Jeg troede, vi havde undersøgt lobby. Fuck. Valg står over i hjørnet i lobbyen derude. Nej, hun er løbet ind på side. Nå, okay, side nu. Begge to ude i lobby-siden. Den ene roterer... Nej, din ryg. Kasper, din ryg har... Og den anden sidder på diffuseren. Han kommer. Det er lovligt, Kasper. Nu, piker. White. White peak. Han sidder ude i den lille rum, der når man går ind i lobbyen. Det er der første rum, der er ved diffuseren. Løber tilbage. Han løber væk, Kasper. Han løber tilbage mod lobby. Kommer inden for elevatorområdet i dag. Og en sidste sidder oppe i diffuseområdet. Vi skal pushe sammen. Ja, jeg ved ikke hvor det er henne. Lige frem, han sidder lige frem. Lige frem og så til højre. Lige der. Altså inden det nye rum der. Nu til push. Sådan, drenge. Godt, drenge. Sindssygt. Flot spil. Jeg elsker Mathias, han er altid sådan, eller han bliver altid sådan lidt forvirret. Når man giver ham call-out. What the fuck is this man? Du er altid sådan lidt forvirret, når man giver dig call-out. Meget. Og så er der også bare Mathias, han råber bare højere. Han er for kæmpe. Flot spil. Siger han jo, fordi det er velvåben der. Han, du tog sgu donuts. Ja.
Men det er vildt nok, at du går ind i lobbyen uden at lige have den dronet. Jeg havde sagt, der var en derovre. Igen kommer der ikke et undskyld fra ham. Undskyld, jeg lavede en fejl. Det er bare, jeg har bare set mig, jeg har ikke gjort det. Hvis det lige er før, han er værre end villaen er. Jeg er helt vildt, mand. Ej, stop. Hvis jeg ikke havde råbt, hvis jeg ikke havde sagt, havde blevet skudt i ryggen i tredje runde. Ja. Altså, hvis du bare havde holdt kæft, så var Ronny ikke død den her runde. Hvis I nu var voksne, så havde jeg sagt, at det var bare...